Hesse, kan du vise os, hvad det er, du har tegnet? Jeg har tegnet himlen og atmosfæren, og en skygge, og et hus, og træ, og regnturpen, og høj græs. Jeg har tænkt om kraften, som egentlig var populær end mig, og jeg blev upopulær for 2-10 år siden, nej, 2 uger siden. Og så drømte jeg om, at min kæreste ville slå op med mig, altså min ekskæreste. Der var jeg selvfølgelig ked af det der. Jeg har lige et drøm om at møde min største idol. Jeg mener drømme. Marit er bange for dyr. Jeg er bange for flagmus. Jeg er bange for flagmus. Jeg er bange for, jeg kan ikke tåle mus. Jeg er bange for edderkop, flagmus, mus, rotte, andet. Drømme.